Du vil altid møde mig med et smil på læben. Det er bare lidt forberedt til i morgen, så vi er klar til så godt som muligt, hvor vi møder Haderslev, som vi kalder vores storebror hernede. 20-årige Safdar Ibrahimi er fodboldtræner og mere aktiv end de fleste. Blandt andet derfor møder vi ham i dag. Og skal vi ikke bare lade Safdar selv fortælle, hvor ofte han trækker i trænertøjet? Omkring en træning mandag, tre til fire om tirsdagen, et onsdag, og så tre i torsdag, og så to fredag, og så er der plejer at være en masse kampe, hvor mit eget hold spiller, og samtidig ud og se nogle andre hold spille. Så. Ja. Så det er omkring 8-10 gange i løbet af en uge. Kan man godt kalde det livsstil for dig? Det kan man godt. Ja, for Safdar Ibrahimi er det en livsstil at være fodboldtræner. Faktisk i så høj grad, at da han skulle vælge sit kollegie, så faldt valget på det billigste og mindst eftertragtet, for som han selv siger det, så er han der alligevel kun for at sove. Resten af tiden er han i fodboldklubben, når han altså ikke er ude ved kommunens ældre, for Safdar er nemlig også ved at uddanne sig til socioassistent. Hvad så, Vilas? Hej, Kasper. Safdar Ibrahimi stammer fra Afghanistan og senere Pakistan, inden ham og hans familie flygtede til Danmark i starten af 10'erne. Dengang som helt ung var hverdagen markant anderledes, end den er for danske børn og unge. Og det er en glad og taknemmelig ildsjæl, der bruger størstedelen af sit liv på at træne fodbold. Altså, der var lille, der arbejdede i en bageri og sidde bag kassen og kunne sælge noget brød. Det er lidt anderledes, vores bagerier der her i kontra Danmark. Men der var det som regel hver morgen, middag og aften, hvor man kunne sælge noget brød og sidde bag kassen. Og få lidt brød med hjem og lidt penge med i løbet af en uge, så familien kunne forsørge sig. I dag står den på træning med U14 Liga 2-holdet i FC Sønderborg, og Safdar, han er klar til at hoppe i trænerjakken. Hvor mange forskellige trænerjakker har du, Safdar? Jeg tror efterhånden også, fordi jeg er både en del af FC Sønderborg, en del af akademiet, en del af Sønderborg Boldklub og en del af ombold. Så det er efterhånden, der jeg lever kun i fodboldtøj. Så. Ja. Safdar bor tæt på fodboldklubben, naturligvis, så det er bare at hoppe på cyklen og tage den korte tur derop, som han gør det hver dag. Han kender nemlig FC Sønderborg som sin egen bukselomme, og det er tydeligt at mærke, at det her er hans rette element. Safdar er meget bevidst om, hvad Danmark er for et land, og hvor mange muligheder der er netop her. Ikke mindst på grund af den frivillighed, som er fundamentet for hele foreningen Danmark. Altså, her er det med, at så mange børn, der vil gerne, og der er så mange muligheder her i Danmark. Ikke kun fodbold, bare generelt sport, og så mange frivillige, der er rundt omkring, der vil gerne hjælpe unge på rette vej. Altså, der finder man ikke mange steder, hvor unge har den her muligheder. Ja. Så det er derfor også, jeg er så glad for at være i Danmark, fordi man har så mange muligheder. Ja. Altså, lige meget hvor gammel man er, at man altid har et mulighed, kunne gøre noget godt ud af det. Safdar Ibrahimi er den alleryngste træner i Danmark, som har UEFA's B-licens. Nu drømmer han også om at tage A-licensen og i det hele taget dygtiggøre sig så meget som muligt. Men det er ikke kun målet at beskæftige sig med de dygtigste spillere. For eksempel er han også træner for et særligt omboldhold, hvor det er udsatte, som får mulighed for at spille fodbold sammen og socialisere. Her bruger han alt det, han har lært i sin uddannelse som social- og sundhedsassistent. Det at kunne læse social- og sundhedsassistent har givet enormt meget i forhold til det med samarbejde, det med i forhold til kommunikation. Og det er noget af det, som jeg er stærk som træner, det er i forhold til min kommunikation, det med i forhold til at se der, hvor mennesket er. Der er ingen tvivl om, at Safdar elsker fodbold og trænerrollen. Det er derfor, han træner her til aften, og af samme årsag, at han skal på fodboldbanen igen i morgen tidlig, hvor der venter to træninger, før hans 14 drengehold skal spille kamp mod Haderslev om aftenen. For Safdar er fodbold en livsstil og et privilegie. Hans kærlighed til spillet er uendelig stort, og han er ikke i tvivl om, hvad det ultimative mål er i fremtiden. Det er jo altid en drøm på et eller andet tidspunkt at kunne repræsentere Danmark, om det er så som træner eller spiller. For mig gør det ikke det store, men ja, så når man har pelsen, så vil jeg også gerne sigte efter endnu større efterfølgende. Så.